Jeg sidder her ved Artesias DP2 elklaver, som er et 88 vægtet tangenters klaviatur i møbeldesign. Har 8 forskellige lyde indbygget. Den kan spille duet, hvor den splitter keyboardet op i 2 dele, så man kan spille klaver både i højre og venstre side, og så splitter den her mellem C og Cis. Så er der en layer-funktion, hvor den lægger en ekstra lyd ovenpå. Det vil sige for eksempel i det her tilfælde klaver og stryger. Den kan lave et split, hvor den spiller bas i venstre hånd. Og så for eksempel klaver i højre. Og den kan faktisk også lægge den her layer oveni, sådan at man spiller med klaver og stryger, samtidig med at man har bassen. Så er der 2 effekter deri. Der er en rumklang, og der er en chorus. Der er en lille optager i, hvor man kan optage både højre og venstre hånd, altså på 2 forskellige spor. Det vil sige, at man kan starte med at indspille sin højre hånd, og så kan man øve sig med sin venstre hånd til det, man har spillet i højre hånd. Man kan også bruge det til at indspille det, man nu har siddet og øver, og så kan lytte det bagefter, mens man ikke spiller. Med tilslutningsmuligheder, der er der 2 hovedtelefonudgang herover, så man kan være 2, der lytter på samtidig. Når man sætter et hovedtelefonstik i, så lukker den for de interne højtalere, så kan man øve sig og ligesom komme ind i musikkens univers, uden at behøve at forstyrre alle mulige andre. På forsiden her, der er der tilslutning til strømforsyning, som medfølger. Så er der et line-out, som kan kobles til et mixer-forstærker eller et sæt aktive monitors. Der er et line-input, hvor man kan koble sin telefon eller et computer eller andet lyddevice til via kabel, så man kan spille igennem klaverets højtalere. Så er der USB, så man kan koble den til sin computer, og der er der USB-kablet med også. Så er der et MIDI-out med 5-benet din-stik, så man kan koble den til et lydmodul eller andet.